Lige her. Hvad hedder det? Vi skal lige i Tivoli i dag, så er det jo Fande og Reaxley, der skal synges i dag. Der er 2 shows i dag her, den sidste. Og det er snart juleferie her om 12 måneder. Så det glæder mig til. Perfekt. Hold da. Det var bare en bil. Når vi kommer til, hvad hedder det, Tivoli, så jeg håber, de kan se mig i kameraet. Og ja, det er så fedt, at jeg skal klippe nogle videoer her til, og nu er jeg kommet tilbage til Danmark, og så fedt. Jeg har været ude at rejse her de sidste par dage. Nu er jeg slut med ferie her den 14. den 10. Den 13. er jeg færdig med ferie. Det er meget fedt. Så nu skal vi tage bussen på 5C'eren. Vi skal også lidt skynde os lidt, fordi vi starter allerede kl. 7. Så jeg har ikke så mange penge tilbage, grund af at spille alle taxaerne. Det er en Tesla, og vi kører. Der er lige at køre det her. Men vi skal skynde os lidt, på grund af bussen kommer lige om lidt. Der er lige drejet lidt i kameraet. Jeg skal lige løbe det. Det er dybt busvagn, vil sige her. Men vi må ikke filme i bussen, så kommer vi lige om lidt. Og så klipper jeg tilbage igen i Tivoli. Så det tager lige en time. Jeg håber, jeg ikke kan komme for sent. Jeg vil købe nogle billetter. Der kom bussen. Vi ses. Vi kører nu! Hvor fedt. Shit. Hvor er det mørkt. Wow. Så himmelskibet. Og den skal vi også prøve. Ja, den er jeg bange for, tror jeg. Det kører nu. Wow. Oh shit. Det kører nu! Prøv lige! Wow! Jeg prøver lige at... Hold da kæft! What the heck? Det kører op! Det fløj lige, mand! Det er mørkt det her! Shit, get out! Oh my god! Hvorfor skriger vi hele tiden? Wow, shit! Wow! Jeg vil sige, at vi skal prøve det i morgen, inden den lukker lige om lidt. Så inden her, den lukker kl. 19 her. Så fordi Ofrande kommer lige om en time, og så
Så skal jeg spise noget aftensmad. Jeg vil lige spise noget natmad her lige om lidt, inden den kører. Den er sgu meget sjovt. Og vi kan ikke filme i Dæmonen, så på et tidspunkt så skal jeg betale en kamera. Betale et billede om mig selv, når den kører. Så. Men vi kan godt prøve at se Andersen, hvis vi skal slappe lidt af i Tivoli. Og Johnny Juice. Så skal jeg spise noget natmad, og så skal jeg være hele aften. Om 5 timer eller hvad det er. Jeg glæder mig så meget til Dæmonen. Altså, jeg har ikke kørt den i lang tid. I forlystelsen. Og så skal jeg også prøve Bonbonland. Det koster lige over et bil 1000 kroner, vil jeg sige. Men så må vi lige se, hvordan man springer køen over. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg kan ikke lige huske det. Men vi skal lige og gå ind i Exit. Jeg kan ikke lige huske, hvor udgangen i Dæmonen. Jeg har sådan en hensyn til det. Det er meget fedt. Hvordan de gør det. Jeg kan dufte fish and chips. Det dufter godt. Jeg er ikke rigtig sulten. Jeg har lige spist. Klokken er kun 6. Det er jo kinesisk derovre. Ting her. Der er nogle svormønter herovre. Det er en elevator her. Og det er derovre. Herovre. Lidt mere. Og lige her måske. Den der. Ja, lidt vildt, kan man sige. Ja, det er ligesom gamle rutsjebanen. Bare endnu mere vildere som en fisk. Den er lidt vildere på den anden. Det er lidt bedre, kan man sige. Bare lige 10 minutter til. Spiller han. Det her er den sidste rutsjebane. Og den der er færdig. Vi har 3 ture, og så er det færdigt. Så er det min tur. Så er de færdige. Kan jeg godt høre. Jeg skal altid have høretelefonen på, hvis mor ringer til mig. Og ja. Jeg glæder mig rigtig meget til at prøve det. Jeg ved ikke, at det er den her vej, jeg tror, det er ude der. Nu må jeg lige kigge. Jeg går lidt tilbage. Prøv det der. Høj på livet, glad for dig. Det er som en fugl, når du flyver med mig. Og når jeg hejser min søn, kom så til mig. Hvis du er kan du bare komme med, ja, bare kom her. Du skal ryste din krop, du skal ryste din body. Du må nok være med, selvom det er din body. Okay. De kan gå hvis det er yeah. Hey, klar på den. Giv mig.
fremtid. Bare det du så ikke har for fremtid. Giv mig en farlig sang. En sød melodi med en tøvsikker. Bang, det, lad det eksplodere. Store hunde nu, så lad det eskalere. Jeg kan ikke... Fantastisk. Colaen kostede 40 kroner, og det var en fantastisk koncert. Nu sidder jeg lige og prøver den her, og klokken er allerede 16:26. Og lige en halv time, så skal jeg have reaction lige om lidt, og så skal jeg hjem. Så det er meget godt. Og det er lidt mørkt, så jeg kan ikke rigtig filme, så... Der er lidt lys, men det er okay. Vi ses. Jeg kan ikke rigtig filme. Det er mørkt. Jeg skal prøve den der. Nu er vi begyndt at spise en restaurant, og vi spiser lige på restaurant, og rigtig dyr restaurant. Jeg tror, det er rigtig populært. Mange mennesker, der er lige her. Det er også på grund af, at de skal se reaction lige her. Klokken er allerede klokken er 9:30. Og så kan jeg ikke høre så meget, så jeg putter lige undertekster på, når jeg snakker her på video. Så må vi lige se, hvor meget det koster. Jeg fortæller det bagefter senere. Og vi ses. Hej. Wow. Vi skal spise det her. Se, hvor mange mennesker der er. Det er en fin restaurant. You know, take the stars.